Så er der dem tv-køkken au naturel med Magnus og Jeppe i Vildmarken. Step 1. Franskbrød. Step 2. Mozzarellaost pizza topping. Det skal så ovenpå. Eller ved siden af det. Yes, sådan her. Musik. Jeppe. Med mad. Mad. Win. Improviseret grill. Læg mærke til baconfedtets placering. Baconfedt. Sidst men ikke mindst. Bacon, lavet i naturen. Sådan. Det er mad. Vi har ikke snydt på forhånd. Det er live.